Molly, sit. Molly, nej, ikke slå. Molly. Molly, du står i vejen igen. Jeg er dygtig. Så kan jeg komme forbi. Molly, sit. Molly. Jeg er dygtig. Molly. Fri. Kom. Ja, gå. Dygtig. Men nu står du i vejen igen. Skal vi gå ud for det? Ja. Kom og gå noget, ikke kan andet. Molly, her! Molly, her! Kom her, Molly. Molly, bytte! Molly, jeg vil bare bytte gear med dig. Kom nu tilbage. Jeg vil have en power-overdel. Giv mig en power-overdel. Nu. Giv mig. Jesus. Jeg skal nå at tage på hende 2 gange, inden hun bevæger sig. Kom her. Molly, her. Kom her. Jeg kommer der til at komme her. Molly, kom her. Jeg kommanderer dig. Molly, her. Kom her. Kom her, Molly. Molly, på plads. Kom, Molly, vi skal ud og gå tur. Ja, vi går bare en lille tur nu. Ja, kom. Kom, Molly. Vi skal ud og gå tur. Uden bolden. Kom, Molly. Nej. Kom. Vi skal ud og gå tur. Kom. Molly, her. Molly, på plads. Molly. Molly. På plads. Kom. På plads. På plads, du har sagt. Molly. Molly. Jeg sagde på plads. På plads. På plads. Kom nu. Jeg kunne kalde det for dog meat, det ville være det samme. Jeg synes, jeg sagde på plads lige før. Men det gør jeg så åbenbart, ikke åbenbart. Det eneste, der har fået det er, at hun ikke render bagved mig. Udover hvis jeg går ind i hus, ligesom dog meat gør i Fallout. Molly. Ja, kom her. Kan jeg få lov til at tage 2 gange på dig? Yay! Jeg kan komme ind i mit tøj igen. Der står dog meat. Molly, her! Ja, kom. Nej, Molly! Kom her. Ja, der kommer en traktor. Ja, vi skal ind her. Kom. Ja, du vil gerne løbe. Ja, du vil. Ja, den får du ikke lov til. Okay, det gør du. Ind i haven. Ja, ind i haven. Kom. Det var min.